It's about up, it's about up. Guns up. That's good by us. Ja. Ja, hvad fanden er han? Han er god kammo. Urban, urban style. Ser du nogen, Chris? Hvad for, sorry? Ser du nogen? Nej. En lige fremme der. Lidt ro på, ikke? Den var langt væk, så. Ja, jeg skal bare skyde lidt. Åh, oh, så kommer den her nedad. Den femmer på, der er en sniper derude. Det er rigtig mange, ja. Jeg er lige ude at sikre vores venstre flanke skift. Ja, modtaget. Så han tæt på ham der. Han sidder lige over i krabbene der. Jeg kan lige se, lige igennem det hul jeg har her, der kan jeg se hovederne hoppe rundt. Det er over i D1, ikke? Ja, forbi, over i busken, helt over i busken. Okay. Og så tror jeg, der sidder nogen nede i skyttegraven. Jeg så nogen helt tilbage i skoven. Jamen, de render rundt derude i kanten af skoven der. Ja, helt tilbage. Pludselig ja. Har en 3-4 den vej. Altså, jeg kan godt række ned, men jeg rammer ikke noget. Vi kan ikke komme den vej, nej, tror jeg ikke. Så skal vi gå tilbage ind i skovbrynen dernede, som vi har gjort før, og så op igennem grænskoven, og så push det stykke derop. Vi er så mange, og vi kan tabes. Ja, det kan vi godt. Skal vi prøve det? Ja, synes jeg. For vi har noget fem af dem der, de er helt nede. Det er bare en pisse lang vej, ikke? Men der skal vi også bare gå by. Ja, det kan også være. De er ved at blive nede på hjørnet dernede, kan jeg se. Ham der, han står også og føler sig lidt presset lige nu i busken der. Ham der. Ja. Er der nogen lige over på den anden side af søen, ikke? Ja. Har du hørt det? Den der. Så det er ikke til at komme frem her, ikke? Nej, ikke her, ikke her. Nej, nej. Og der er sniper deroppe. Vi hørte, han ramte vores barrikade dernede. Ja. Gong, siger bare. Ja, sniper. Så han skulle pænt langt. Jeg tager lige stiger ind i byen til. Ja, jeg gør det. Jeg holder lige den her så. Ja. Når det her det er modtaget, vi har sniper på vores venstre flanke, og Kasper er lige gået by. Skift. Når 07 kom igen. Skift. Når det her det er modtaget, slut. 07 kom ind. 07, der er nogen, der skyder diagonalt ind i byen ude fra marken af, fra højre for dommerbygningen. Bare lige så du opspurgte udkanten skift. De kravler i græs. De kravler i græsset derude. Rundt om busken her.
Pas på bagfra. De har taget byen. Lige til din højre, inde i krattet. Skyttegraven. Skyttegrav og D1. Ja, motor. Nå, prøv at kigge din venstre, din venstre. Han er tabt ind igen, han er tabt ind igen. Lidt her, jeg har 07 nedskift. Vi har andre fanclays, men de har også i byen skift. De er inde i byen, inde i midten, inde i midten. De er ikke så hurtige, men og de er helt derovre, de er helt derovre. De er inde i midten, og så er de dernede fra. Jeg vil passe på min ryg. Jeg tror, de er kommet hele vejen ned forbi vores vognskift. Ja, hvor det gør. Spil slut, spil slut. Nå, hvor mange har vi løber skov? Rigeligt, fint. Så tager de A1 lige om lidt. Skal vi skyde mellemstykket der, hvis vi kan ramme det nedad? Jeg kan godt række derned. Ej, så kom de selvfølgelig, mand. Fem er typisk. Thank you.
Er du helt ude? Ja. 06, hvad laver du dernede? Skift. Ned sid. Hvor blev du kommet, du var fra? A1. A1? Sniper? Det var næsten værre. Jeg er ikke sikker på, jeg er. Det kan godt være, det var min vandblære. Men er du i live, eller er du død, eller hvad er du skift? Og vende af. Der sidder en gut lidt... ramt! Ramte du noget, eller hvad? Nej, det er mig. Hvad? Du har kastet. Hvem fanden ramte mig? Ja, nok. Jeg stod ind i væggen der. Nå, sorry. Okay. Jeg har 2 sekunder. Gentag besked. Skift. Ja, vi er i krig med dem. Skift. Jeg krydser lige. Kan jeg det? Der er en mand ud til ham der. Han fik et tab ham der. Ja, han gjorde. Har du en? Nu lidt her, nu lidt her. Sørg for at holde afstand. Sørg for at holde afstand dernede. Er det sniper, der sidder på skyen, eller hvad? Er det sniper oppe på bjergen? Ja, standard. Skal vi også skyde fuld afstand på den? Åh, for fanden. Jeg har ingen indsigt whatsoever. Ramt! Tjek jer selv! Han er ude.
Så lige i kanten, så lige i kanten. Ja, der er tre. Er der flere derude? Ja, tre derude. Jeg ved ikke, hvor mange jeg fik. Vi skal jo lavt, vi skal jo lavt. Ja, det er ikke ude på den anden side. Skifter. Nej, mere noget. Ja, men godt i spil igen. Hvor løber du hen? Femmevogn. Ja, bare hvis på Sebastian er nede, og Timmy er i live nu. Vi mangler et tab dernede, inden du kan komme derned. Ja, jeg gør det. Det er godt, det ikke er varmt, ikke? Ja, tak. Vi skyder bare i blinde. Ja, den har ikke en glad dag. Kan du også bare lære det? Ja, det gør den altså. Vi sidder fast her, vi gør. Vi kan ikke komme kryds på dem, vel? Jeg tog ikke deres hit, før jeg skød fuld auto på dem. Ja, så gad de godt at tage dem til sidst. Nogle af dem var meget langt ude til højre. Ja, det er de også, de er ude i bane på en bane, tror jeg. Jeg prøver at skyde den i bussen, og se hvad der sker. Ja,
My bad. Tom, Tom. Hvor er den? Jeg står lige derovre. Hvor? Lige over? Lige herovre. Foran 06. Ser ham ikke, mand. Nej, han er også væk nu. Nej, det er han ikke. Er du med på at løbe på ham der? Op der, op der. Ja, jeg har set ham. Ja, se der. Hvor højt oppe er han? Motor. Ramt. Ah. Ja, ramt.